Prøv at se. Bange for at gå derind. Hej hej. Hej hej. Hej. Hej hej. Hej. Er det Idas hus? Det ser der. Så kan man kigge ud herover også. Så kan man kigge ud der. Hej hej. Hej! Er det ikke et fint hus? Ej, se, den kan du åbne. Den der, den kan du åbne. Den nedenunder. Den der kan åbnes. Den der. Der. Ej, så kan kaninen komme derind. Så kan du lave kanin ind i ovnen. Kanin er ret god. Ja. Skal vi lukke igen? Er det et fint hus? Der skal Ida sove i nat. Hov. Hov. Vi havde jo sagt, at vi skulle ud og gynge, ikke også? Ja.